Hej og så velkommen til en video her. I dag er jeg rykket udenfor. Solen skinner, og jeg er ikke gået til udenfor. Ej, jeg har fået lidt farve. Blev rigtig ordentligt. Nu er jeg ikke så jobbet længere. Jeg kan ikke se en skide video. Ej, i dag der skal jeg lige snakke lidt om, at jeg har fået nyt kamerastativ, nye kameratasker og det hele. Så ja, det skal vi snakke om, og skal vi snakke om Pokémon Go. Jeg var jo lige bagud, så der er ikke så meget sol i ansigtet, tror jeg. Det første jeg købte her, det var et kamera, et Canon EOS 600D kamera. Jeg købte den af selveste Irina Barbenko. Jeg købte den inden for 2.500 kroner fra kamerahuset, så det er et faktisk ret godt tilbud, synes jeg, fordi jeg har forstået på priserne. Jeg er ikke en skid forstand på kamera noget. Så var jeg også ude og købe objektiv, og det købte jeg fra en af mine gode venner, der hedder Mathias. Og ja, jeg har ikke forstand på objektiver, så jeg fik hjælp af ham. Det er super godt, men selvfølgelig skal lige lære nogle ting også. Blandt andet det der med at sætte fokus. Men nu har jeg lavet nogle bedre videoer, det kan lave sygt god kvalitet. Og som sagt, det er jo ikke kamera, der laver fejl, det er der laver fejlen, så ja, jeg ved ikke, hvordan lyden er og sådan noget, det har jeg ikke prøvet nu. Jeg skal have købt en røde mikrofon, har jeg hørt, som er meget god. Jeg skal købe en mikrofon, men sådan noget har jeg ikke købt endnu, og ja, så det skal man lige have kigget på, så der er meget i det. Så det var bare lige hurtigt opdage med nyt kamera, så jeg ved, hvad det var. Så det er jeg mega glad for. Objektivet fik jeg til en tusse, så det var også ret godt. Så fik jeg også lige købt et kamerastativ, og det kostede 200 kroner, så det var pisseflot. Jeg kan selvfølgelig ikke lige vise jer nu, fordi nu sidder jeg og filmer med min kamera. Men ja, 200 kroner, der brugte maks 20 gange, og det er sådan rigtigt, jeg tænkte bare, hun får et lortestativ, men der følte med en taske, der var, det er sådan sort, rigtig lækkert, ser næsten ikke brugt ud. Jeg kan godt ikke se en lille rise et sted og sådan noget, men altså, whatever, det er jo ikke så tid, jeg skal filme, det er jo mig, jeg skal filme. Så ja, det er super lækkert, så det var 200 kroner, det var altså også billigt, synes jeg. Køber rigtig meget op, der er batterpass i det hele lortet. Så fik jeg også købt sådan en kamerataske her, men den var også rigtig billigt, gav 300 for den, så jeg har styr på alting nu. Det næste jeg lige vil snakke om, det er Pokémon Go, og jeg ved godt, der er mange, der snakker om det, så videre, ja, men jeg synes, det er lidt ærgerligt, det der med, at folk går rundt og bruger spillet på en forkert måde. Der mener jeg selvfølgelig, at man går ud og forstyrrer andres privatliv og sådan noget, så det er så ærgerligt, at der er så meget op i medierne med at folk bare går op på gravsten og sådan noget. Altså nu er det ikke så meget op længere, fordi nu falder lidt ned, men det har sgu været så tid, jeg synes, det er ærgerligt, at man ødelægger for andre. Til gengæld så forstår jeg ikke folk, der ikke sådan siger, Pokémon Go er lort, og Pokémon Go og alt dit og dat, hvor folk så kritiserer det, fordi de synes, det er latterligt. Og der har jeg det sådan lidt, der bliver man sgu lidt sur selv, fordi jeg synes det der med, at jeg forstår heller ikke folk, der måske, som godt fiske, fordi jeg kan ikke finde noget fisk. Jeg forstår ikke folk, som måske spiller basketball, fordi jeg kan ikke finde noget at spille basketball. Jeg forstår ikke, altså, okay, nu er det bare et eksempel. Jeg har ikke noget mod folk, der gør nogle af de tingene, fordi jeg har selv spillet basketball og sådan noget, men det var et eksempel. Jeg synes, det er forkasteligt, at man ligesom på den måde bare skal gå rundt og sige, det kan du ikke, fordi det er lort og sådan noget. Altså, jeg har set folk på Facebook ude, og folk er ladet, de må tage sig sammen og få sig et liv, og det var barnligt og sådan noget, hvor jeg tænker sådan, folk kommer ud og sådan noget, og så er der en anden, der siger, men kan man ikke gå ud nu til dags uden at have hovedet ned skærm? Jamen, jeg har ikke hovedet ned skærm, når jeg spiller. For det første, for det andet, så sidder du og skriver en Facebook-kommentar lige nu. Og der bliver jeg ret sur over det, fordi jeg tænker sådan, hvad har jeg gjort der? Okay, hvorfor kan vi ikke have vores egen interesse? Hvorfor kan man ikke? Jeg forstår ikke andres ting. Selvfølgelig skal man have respekt for det. Så det tror jeg ikke, vi har i 2016. Jeg tror seriøst ærligt ikke, du kan ikke gøre noget, du træder folk over til andre. Sådan er det. Det må vi leve med. Og ja, der er også nogen, der synes, at dit hår, det greb det er jo offensivt. Nej, altså. Okay, roligt nu, mester. Så jeg håber bare, at en eller anden dag, vi kan spille Pokémon Go, uden at være i fred og sådan noget. Jeg er ikke kommet så højt, jeg er kun level 19 nu, men jeg har ikke fået spillet et stykke tid nu, jeg har haft det travlt. Men ja, det var bare lidt hurtigt kort blog, det var ikke så meget det her, jeg vil bare lige fortælle lidt om det. Og nu har jeg et nyt kamera, jeg vil prøve simpelthen at få lavet lidt flere videoer. Jeg er så dårligt nogle gange, fordi jeg har så travlt, eller ikke så travlt, men nu har jeg travlt, så får jeg ikke prioriteret tiden hurtigt. Så jeg skal prøve at hoppe den rytmen på en video om ugen igen, det har jeg ikke gjort, og det er sgu også lidt for dårligt. Men nu har jeg et nyt kamera, lidt mere, jeg synes jeg er lidt mere sådan, det gør nemmere for mig at lave videoer, for det gamle kamera havde også super godt, synes jeg, sådan et lommekamera, hvad man kalder det. Men problemet ved det var, at ja, det slukkede efter 10 minutter, og ja, og der stormer og sådan noget. Det er jo ikke et videokamera, det er spejlreflekskamera, så jeg får lavet nogle bedre kvalitetsvideoer. Og nu får jeg også snart en mikrofon, eller starte vel, men jeg skal snart kigge på en mikrofon til kamera, og der kan man også lave nogle meget bedre videoer i kvalitet. Så ja, det var bare en til alt, hvad jeg havde for den gang her. Lige kort blog, hvad der skete i mit liv, og lige hurtigt nyheder om Pokémon Go. Det er ikke nyheder, det var bare lige, hvad jeg mener om det og sådan noget, ikke? Så selvfølgelig, hvis du kunne lide videoen, så husk selvfølgelig at like den, skriv en kommentar, eventuelt del, hvis du kunne lide det, eller så videre. Yes, vi ses i næste video.